はい、クリーンレミゲームハウおいでスケベネオインサバイブレンそうマイミンビンそうボシープリアアートミックスMåske var det lidt for meget Arto. Ja, bare for sjov. Ja. Mig og min ven, vi prøver at lande. Oj. Så. Yes. Uff.Fuck. Helst ikke drik. Jeg er helt oppe i træet. Oi. Ja, jeg kan allerede høre en skeleton. Det bliver en måske det bliver måske en lidt lang video, så hvis jeg har lyst til at se det hele, så bare se det hele, og hvis jeg har hvis jeg ikke vil se det hele, altså når den er mere end 20 minutter, så bare sige det til mig. Så skal jeg nok ordne det, sådan den er 10 minutter eller sådan noget. Så, ja. Jeg ved ikke, hvor jeg er lige nu. Det er bare helt mærkeligt. Det er en kukkebin. Vi prøver den nye opdatering. 1.3.1 Hvad på? Så ja, en gang imellem, så bliver det også lidt mod reviews, hvis jeg kan. Au, hvis jeg kan. Wow, helt nok. Scary. Skæry. Hvor er du? Ja, herovre. Ved den venstre side i den her. Den her. Så vi undersøger lidt af æble. Vi undersøger lidt af den her island, tror jeg, hvis det er en island. Skal lige se, om det er en island. Nej. Ja, det er det. Chica. Hvad var det lige, du sagde der i går? Som pisse sjovt. Sjarte, eller sådan. Du var... Jeg fik grineflip af det. Nu er det fra. Så... Som altid...
Så er det crafting table. Og sticks. Jeg placerer crafting table her. Vi sidder lige ved siden af hinanden, så man kan bare kigge på min skærm. Ja. Wow, du har allerede bygget alt det, som du har brug for. Den er det sky efter mig. Ja, hvad er det? Skeleton. Nå. Jeg kunne høre den. Kører den igen. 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 Så var det også. Du sagde Fjam se. Det var bare, vi snakker grønlands, og det der se, det betyder for sjov eller sådan noget. Men det er bare en forkortelse. Rigtigt, når man ikke forkorter den, så er det selvfølgelig. Så Skeleton. Død. Hvor er du? Det er okay. Nå, det var nok en skam. Det har jeg. Kyllinger. To stykker. Og jeg er nok ved at blive sulten. Der er tre kyllinger. Jeg må lade have.
Det var planlagt. Màu lô mười lớn thì chốt. Thật. Mal mal zwei. Was geht? Kako. Ja, alles Messer gucken. Nie bezahlen.
Spider-Man. Schau, eine Replikate. Schau, einen Filmen. Immer vor Kohl. Pechpo. In dem Oh, der Fock. Ignu. Da hat Hund her. Komm. Effekten. Wow. Nein, okay. Oh ja, schön. Karumel? Nein. Ja. Wow. Cool.
Hvorfor? Så jeg jeg ender filmen her, så ses vi igen, måske bliver lidt grineren i den anden episode, kun måske, så nej, jeg skal lige spise fast. Tak. Så må vi fandme ud igen. Okay, jeg slutter filmen her. Måske den anden episode, så lidt større hus. Så ses YouTube.